Action! Og goddag igen. Og velkommen til Monko TV. Jeg er John, en fattig gammel YouTuber, og nu har jeg lavet varm mad. Så der er det der ris, jeg har skyllet lidt over halvdelen af den pose. Det kan godt være, at jeg fik 2/3. Der var i hvert fald masser af salat. Jeg har bare slukket for det hele, så vil jeg læse det op her. Gode karririser. Jeg har lavet alt for mange ris. Så det bliver sådan en kæmpe portion mad igen her. Yes, man kan også, hvis man lige skal filme og få det op, så skal jeg filme den her vej fra her. Det er lidt for mange ris, men ikke sådan overdrevet. Der er mange ris, der er det. Og så er der nok plads til spejlæg. Yes, så skal jeg bare ketchup på. Masser af ketchup. Vi sparer ikke lige på ketchup i dag her. Jeg har en ekstra ketchup også på. Lad os bare få masser af ketchup på. Og jeg lægger de her spejlæg op her. Tre. Kunne man godt have lavet fedt spejlæg. Det fylder altså ikke meget som spejlæg. Jeg vil lige skylle panden af her. Men jeg tror simpelthen, at jeg skal spare lidt på mælken, fordi jeg kan ikke købe noget de næste 13 dage. Så jeg tror simpelthen, at vi skal have dansk vand til maden. Så skal jeg huske, at jeg skal spise... havregryn i morgen tidlig. Jeg skal også tænke på at begynde at lave nogle af de der pølsetoast. Det holder sig nok en uges tid det her. Så jeg skal begynde at tænke på at lave lidt. Det vil jeg også lave morgen pølsetoast. Og jeg vil lave det samme. Der er 3 æg til morgen og noget salat. Jeg vil lave det nok det samme som det her. Yes, jeg må gå 2 gange. Nu skal jeg bare ikke tabe tallerken her. Det er lidt varm i bunden, så jeg skulle have taget fat der, hvor salaten var. Så. Det ser da pænt ud. Skulle der bare lige være et par skiver bacon. Og skål for det. Ja, dejligt med dansk vand. Det skulle jeg have drukket. Jeg prøver lige at... bare lige få slukket her. Klokken er 10:07. Jeg skulle have drukket dansk vand mange år siden. Så... så bliver jeg lyst, når det bliver mørkt om times tid. Jeg har været så lidt træt hele dagen. Jeg skal ligesom lige vende mig til tanken, at hvad der skete i går. Nej, det må så være i forgårs, så er den onsdag den 3. Det der med, at jeg startede med minus 700 kroner. Det har jeg snakket om. Det kan jeg ikke gøre noget ved, at nu skal jeg videre. Jeg skal bare lige have et par dage til at sunde mig. Og nu gør jeg den her challenge for mig selv. At jeg ikke skal bruge penge 14 dage. Der skulle lige være... jeg har faktisk glemt. Jeg har ikke glemt, jeg har jo det der madskinke. Jeg skulle have halvdelen af det der madskinke. Som jeg også spiste i går. Det her. Yes, lad os lige få det på her. Så vi havde kød på maden. Nå, det faldt ned i posen. Lad os bare tage, vi tager bare det store stykke her.
Yes. Lad os bare lige, jeg ved ikke hvor vi skal lægge den. Nu lægger jeg bare på bordet her. Så lad os lige skrive det her ind igen her. Yes, ved du hvad, jeg må rydde det her op bagefter, så gider jeg så meget lige nu. Lad os komme ind med skinken. Madskinke fra hjemme. Det er ikke sådan noget ægte, det er sådan noget tysk skinke. Så kom der lidt kød på maden også. Nej, kød i maden. Salat også. Det ser jo helt festligt ud. Det ligner sådan en rigtig måltid. Men det må jeg komme i gang med og lave sådan noget salat her. Så det er hver gang jeg får en portion mad og lige jeg får lidt salat med også. Men der kommer så en klokken er allerede klokken 7:15, så der kommer en video mere. Nå, jeg tror bare, jeg vil sidde og spise det her stille og roligt. Men I kan også bare kigge med. Jeg ved ikke, hvad jeg ellers skal optage her i april. Jeg har jo sådan set 0 kroner, og jeg kan jo bare slå for videoen, jeg gider så kigge på mig og spise, så jeg gider ikke at spise lige hurtigt nu, fordi jeg har ikke travlt, jeg skal også nyde min mad, så jeg spiser ikke så hurtigt. Jeg vil ikke lige få spist det her ris og æggene, mens de er varme. Det der salat kan jeg jo altid spise derefter. Så jeg skal ikke til at bruge 10 minutter på at spise det her, så jeg spiser altså ikke så er det hurtigt. Så det kan godt tage meget 20 minutter at spise. Det har jeg jo ikke altid gjort. Der dog kunne jeg godt skovle min mad i mig på 5 minutter. Så det er jo nok heller ikke været så sjovt for min mor at have sådan nogle store lave mad til sådan nogle teenager, der bare kommer væltende ned fra værelset og sidder og hugger mad lige så på 5 minutter og så op igen. Det er jo nok ikke det mest spændende. Jeg laver mad til sådan nogen. Nu er jeg helt blændt, og der er ikke kommet salt på det. Det skal vi selvfølgelig have. Jeg synes, der glemte noget. Jeg har lidt salt på.
sådan der. Så. Åh, skål. Nej, jeg har ikke fået betalt min husleje. Jeg har jo, jeg har måske ikke klaret den så godt. Men jeg har klaret den. Jeg har altså betalt min husleje og bredbånd og forsikring og afdragsløb. Der er altså nogen hver måned, som ikke klarer den. Som simpelthen, kan ikke betale deres husleje, de opgiver. Dem er der hver måned. Det er ikke, det var ikke en af mig denne gang her. Yes, jeg har jo sagt mange gange, at står valget mellem at betale min husleje eller afdrage på lån, så stopper jeg selvfølgelig. Jeg stopper afdrage på min lån, hvis jeg ikke har penge til min husleje. Bider i den her gaffel her. Jeg har lige gjort to gange nu. Jeg tror jeg må... Jeg har lige siddet og bidt gaffelen her. Jeg er ved at være træt. Jeg tror jeg bliver nødt til at stoppe videoen, og så må jeg så spise, så jeg ikke sidder og laver sådan noget åndssvagt noget. Kom.